australske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Australien og USA. Over til dig, Jacqueline. Merci, Ludo. Jeg har så meget begejstring at være her i hele den superb turnering. Dommer i dag bliver Dietrich Frenzen. Starter de, smider den. Yeah! I Junga. Team Lucas. Australien med forspring. Og særligt med. Skærer den af. Afleverer. Laver en redning. Nu Haka er så smuk med hænderne. Junga. Aflevering. Hastings. Lige aflevering. Aflevering. Hans. Lige. Hvad starter et smasher angreb?
over for det franske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Australien og Frankrig. Med kommentator under dagens kamp vil være Jacqueline, Lejeune. Hvilken skønhed at se det franske nationalstadion. Farverne, parfumen. Dommer for i dag er Erika, Ostensen. Så er de i gang. Via Montief, Kenneth Hastings. Det er som om han har flammer i sig. Den skal fra sig. Lynaflevering. Hun ved præcis, hvor hendes holdkammerater flyver. Hastings. Jeg bliver nødt til at stoppe dig den. Det var en spektakulær takling fra den australske angriber. I aflevering. Han ved præcis, hvor hans holdkammerater er, og han finder dem altid. Come on.